Yes, annoncering, det er jo klart, det er vores show, ikke også? Det er jo ligesom overskriften. Og så annoncerer vi altså massivt på Facebook og alle de platforme, Facebook ejer. Altså Google, Chatsnap, Instagram, Google. Ja, det hele. Her er det altså, at man booster. Du booster turen, ikke også? Drik, altså. Hvad? Er det ikke en drik? Det er sgu ikke, når du snakker annoncering. Du booster det, så det betyder du, ja, du ligesom... Ja, jeg kan sgu da godt forstå engelsk. Nå, jamen, så behøver jeg vel ikke forklare. Nå, jeg skal lige, jeg laver lige en hurtigt. Yes, smørstemmen fra iCast her. Jeg ser sammen med direktøren for Radio, Claus Bundgaard. Vi er ved at forberede annoncering i forbindelse med vores tur, vores show. Vi kommer rundt i landet med et show. En talk, ja. Som er kombineret lidt med et show, ikke også? Jo, og det vil jeg godt lige tage op for det, du siger der, hvis jeg kigger med herover. Jeg har lavet sådan udgangspunkter, overskrifter på show, som vi så annoncerer i Facebook-familien, Instagram, Chatsnap, Twitter. Yeah. Og der har vi altså gulvhøjde. Vi missionerer gulvhøjde. Vi synergerer helt vildt, også med publikum. Yeah. Synergering. Vi laver DJ-sæt, og så en talk. Ja, men DJ Allan, ja, DJ, jeg behøver du ikke at skrive med head pointers. Det er jo et virkemiddel til at komme igennem med vores synergering. Ja, præcis. Det er et virkemiddel, ligesom Facebook. Men som sagt, vi kommer over i hele landet. Det er show, det er radio, det er talk, det er DJ. Vi ses derude. Har vi et eller andet juice eller et eller andet, vi kan drikke? Ja, jeg har masser af juice. Puh, her. Jeg tager det hen. Kom sgu op igen. Ja, det er jo så min. Kan du ikke finde den? Tak skal du have, Mini. Mark. Mark. Jeg vil ikke drikke flaske. Jeg finder et glas. Kort. Godt.